Hej, mit navn er Uffe. Her er en fantasifugl tegnet på en iPad Pro med programmet eller appen Pro Procreate. Så man kan sige, at jeg bruger jo meget fantasien her og omsætter noget til noget nyt. Jeg har ikke en konkret plan med tegningen som sådan, men den tager mere og mere form, og jeg digter en fugl ind i formen. Det smarte ved det program, at jeg både kan arbejde i lag og hele tiden ændre størrelsesforhold, og der er virkelig rigtig mange muligheder i det. Så ja, det er så det færdige resultat. Tak fordi du kiggede med. På min hjemmeside uffebosen.dk kan du finde flere malerier, tegninger og lignende og kurser. Tak.